Og det er alligevel lidt vildt, hvad sådan nogle små fisk kan gøre med min tær, var. Det føles som om det er helt poleret og glat som en barnenumse. Hold nu kæft og lad os bakke ud. Frank, hvad laver du her? Hej Mus, jeg har lige været fiskespær med Kasper. Frank, jeg har ringet til dig hele formiddagen. Og Agnete har født en lille dreng. Hun er vist ikke så stram længere, hva'? Ej, Kasper. Hvad er det for noget at sige? Ligner det Jens bar? Hold nu op, Frank. Hvad med Ole og Pygers hygge eftermiddag med kaffe og kage? Så skal du være med til. Frank, det gør du simpelthen ikke. Det kan jeg godt sige. Du har lovet mig, at vi skal ud og have øl. Det kan jeg jo ikke, Mia. Det er Kasper. Nu har jeg lige været nede og hente kage på et glas. Kom så, Frank. Ej, det er kraftedeme for meget. Ej, Frank, så skal vi også have en paparazzo og have en nasse.